Hallo og velkommen til. I dag der har vi nogle enkelte games. Vi nåede ikke spille så meget, mig og Nufi, men vi fik spillet et par games, og det gik også sådan nogenlunde til sidst. Så det får I lidt clips af her, men inden I får de clips, chok, at jeg siger det her, hva'? Men brug gerne min kode herinde i shoppen, så jeg sparer dig lige. Og så må jeg også gerne lige like og subscribe. Jeg har lige rundet 12.000 subs. Tusind tak. Det sætter jeg stor pris på. Mit mål er, 15.000, er det meget at nå inden dag, eller inden året om, ja, i snart september. Det ved jeg ikke, om det er muligt. Det kunne da være mega lækkert, hvis det kunne lade sig gøre. Jeg tvivler lidt på det, men nogen vil se. Hvis du ikke er abonneret allerede, der er en del, der ser med, som ikke er abonneret. Hvis I har en account og ser med regelmæssigt, så må I godt lige abonnere. Det bliver jeg sætte stor pris på. Ish. Men lad os komme til videoen. Lander på en lame her, tror jeg. Nej. Jeg prøver at gå efter lame. Det er risky, men du er en risky. Ja. Ej, du plejer ellers at være en sikker skytte. Ja, men det er, når det er sådan, de står helt stille, ligesom nogle bots, står helt stille, og så vælger de rykke sig til allersidst. Og så, sådan, man kan bare ikke predict det. Nej. Det skete der et par gange, kan jeg huske. Han er simpelthen maniac. Helt vejen i min boks. Jeg har en jumpshot, men det har jeg ikke glemt. What? Man kravler hurtigere? Ja, det er rigtigt. Det ser mærkeligt ud. Mhm. Jeg skal måske lige reload den her. Og jeg vil lige rest op bag efter. Hvornår man begyndte at kravle hurtigere? Sidste update? Ja. Ja, det må være sidste update, ja. Ja, det ser virkelig mærkeligt ud. Det er fordi, vi har ikke været nok så meget nu, for vi er døde begge to, sådan der spawn. Vi er ikke noget at kravle. Jo. Nej, vi har bare vundet, jo. Nå, det er rigtigt. Det er det, der er sket. Det er det. Vi bliver ikke nok, nemlig. Nej. Man kravler lige lidt hurtigere. Hey. Ja. Ej, jeg missede så mange skud på ham der, men det kommer også et andet hold. Jeg har boogiebombs. Hvis vi ikke lukker den. Der må du faktisk gerne sætte dig ind i mækken og dræbe. Ja. Så det kunne ikke gøre virke. Det kunne være super. Det er helt skidt fede. Der er en af dem i. Ja, men det er min rocket. Han prøver at styre den. Vent, jeg kan jo bare skyde ham. Bare blive... Nå ja, det kan du ikke. Ja, den løsukker. Han er skjort. Han er low. 1 HP. Nej, jeg bliver nødt til lige at bruge medkit. Ja. Han er en sløb her. Ja, vi har fucket op, Kim. Det er ikke første gang. Kom så. Og du har lock. Oh, nice. Jeg nåede ikke at tage medkitet med. Det er selvfølgelig uheldigt. Jeg kommer til at tage en ekstra infantry med. Ej, det er dumt. For jeg har fået samme stort skjold op. Det er dumt. Han er stoppet. Det er noget lort. Han er stoppet. Han er kommet bare. Han er skaldet. Han er fuldstændig brændt af. Lad os bare få ham ned. Idiot. Han er launchpad. Jeg ved ikke, hvor de er henne. Jeg tror faktisk, det er 3. Du er hejlet. Ja, men de skaller mig der. Du skulle lige mig af. Ja, det tager meget god på mig. Er der ikke andre, der lander noget? Jo, der er hun, der fighter. Jeg tror måske, det er en hold døde. Laseren, de skulle lame. Han er ikke meget liv. Han går ind i laden, tror jeg. Der er også en over dem. Nok en. Hans ven kommer ned på mig. Han er en combat. Fuck! Jamen, du klarer det så godt. Det er første der. Den ene, men der er et flere her. Jeg må bare bygge en boks og så finde ud af, hvor den er. Det tror jeg gør. Okay. Hvad hedder det? Search Hill? Det er Search Hill, tror jeg. I do not have time. Jeg tror ikke, de ved, jeg er her.
Jeg er den største wanker lige nu, sidder bare camper, mens de fighter, men jeg er den trap ind i marken. En ramt, 1 HP. Ham der. Jeg ramte en eller anden, jeg fik i hvert fald hit, Markus. Nice. Han er en combat, ham der. Åh, han er svinget, ham derovre. Nice, jeg skal lige have hans combat, ham der. Ham der, nice. Der er flere her, by the way. Anden lige ved mig, Lars, der. Søger du ikke bare mig? Nej, jeg kan høre ikke. Nej? Ja. Jeg chokler. Lige her. Ramt, han er knocked. Hvordan så du ud, der var taget? Oh, der kommer en mech. Jeg tror, det er hans mate, der bare er blevet sur. Ja, han sidder alene i den i hvert fald. Han er skaldet. Han er uden skjold. Ja. Han skal rykke sig, så dør han. Han er død. Jeg har givet 104... Første han. Okay. Ingen skjold. Ja, han første. Ingen skjold på den sidste. Han er der. Han kom ikke op. Har han fået skjold? Nej. Han er død. Jeg tror, den har spottet dig. Nu siger man, at han har spottet dig. Hvor de går op for det? Den er den ikke. Oh, shit. Et anti-gamer moment, om man vil. Oha. Nej, jeg er ikke liv til det her. Nej, jeg kunne ud og tage boogies. Ja, det er det, jeg ville. Eller super. Det kunne jeg ikke få lov til. Nok folk her. Eller hvad? Er vi alene? Jeg tror måske, vi er alene. Der. Vældig snyk. Det ligner det, at det er, vi er. Jeg er ikke god med en indsætning. Vældig snyk mening. Der er disse upgrade. Det kunne man ikke. Hvor er du lige ved galt. Jød. Jød. Kønne, stenene behøver du altså ikke gå ned til one shot med. Nej, det var en vane at slå sådan et vist antal gange på ting. Ja, folk er her for helvede. Super. Men er der kun ham egentlig? Nej, der er hans ven på afstand også. Og så bødfar det lige i hinanden til. Ja. Vi ses før. Han er lukket. Nice. Han er ikke bare lukket, han er også død! Han er død faktisk. Han er her med mig. Hvor rammer man at grenade launcher på close range? Det kan være, han har smidt sin AR. Det er set før. Det er faktisk set før. Men jeg har sat chokdrag med. Den er de henne. Hvor fanden lander de henne? Ja. Jeg kan høre de lande, men jeg ved ikke hvor. Er det noget, jeg kan bruge de her junk rifts, hvis jeg lige har fundet til? Wait, de er lige for mig lød så. What? Jeg ligger sådan der. Han er en. Super. Okay, der sidder en derovre også. Der er åbenbart en under mig, som de skyder efter, tror jeg. Nej, wow. Et, what? Et HP? Super. Der er et bål her. Kom. Ja, tror jeg. Han er jetet væk. Han er cracked. Han rører, han hopper op igen. Han er en gang. Og han er her. Nice. Der er nogen, der skyder proximity efter mig, og for det andet bjerg, du er. Så sagde det med et langt skud. Ja. Jeg ved ikke helt præcis, hvad de laver. Jeg tror, jeg ved, ja. Han er noget væk. Jeg er ikke død. Noget væk, tror jeg. Jeg har aldrig været død. Ej, nej, Dan, du er død. Og hvis vi rykker for fanden, jeg slet ikke se i zonen. En skaldet. Man, han er med mig. Jeg kan ikke tage traps. Super. Det er sjovt sted, at jeg kan tage traps. Tak. Jeg vil ikke first ham nemlig. Fordi hvis... Nå, ja. Der var sådan en halvsmadret gulv, jeg kunne sætte traps på. Du er lidt akad.
Han død. Jeg har fuld HP igen. Hun er lige ude foran, i hvert fald. Kan hun lige på den anden side, den er væk? Han er nok. En nede syd. Okay, super. Hvad? Der er en nede sydvest for mig, han bygger. En blå, sort ninja. Jeg er sikker på, at han er. Fuck, der sætter han væk. Det er selvfølgelig smart spillet, det er jeg ikke lige regnet med. Der er jeg lige apageret mig selv nu, for det er lidt uheldigt. Det er simpelthen ærgerligt. Nu kunne jeg ikke finde på. Nej. 70 skide. Nej. Nice. 70 skide igen, hvid. Ja, jeg er sådan, der skyder apageret efter mig, tror jeg. Nice. Han var på bæret, det må jeg sige. Ja, jeg bruger lige på bål. Okay, jeg tager, nej, jeg tager den bare med til dig. Okay. Og i dag er nede ved os nu. Der er min bål. Der er en lige ved os. Ja, ved siden af dig. Han er low. 1 HP. Han død. Der er en op tilbage på bakken. Havde du en slurp til dig? Ja. Ja, stille og roligt, drenge. Ja, dreng. Han er bare alene. Hvad er chokklasset her? Den bruger jeg bare. Brug slurpen selv. Fuck. Han er i en strong position. Det er han. Jeg er også sådan en her nu. Det rammer bare ikke lige nu, synes jeg. Jeg skal bare gå ind under ham, så tvinger vi mig til at gøre et eller andet, ja. Oh shit! Han skaldede, han død. Okay. EZ claps. Never in doubt. Ej, aldrig i tvivl. Heller overhovedet ikke, efter jeg har forgivet mig selv. Hvor mange kills fik du? Jeg fik 7. Jeg fik 6. Ja, det er jo 13 i alt, som man kan se, hvis man kigger rigtig godt efter og har sådan en forlænget skærm. Så kan man se, der står 13 oppe i højre hjørne. Og det var 13. Og når man trykker tab, så står der ingenting. Det er faktisk smart.